det lærte du sgu aldrig, Karl Ove. Det er også begrænset, hvor meget den slags Karl Ove har haft mulighed for at nyde. Ja. Man skulle nok sætte og holde sig til øtterne, og de mere ansvarsløse jobs. Du er sgu egentlig en lykkelig mand, Karl Ove, hva? Folkepensionen lige om hjørnet, ikke en skid at bekymre sig om. Jeg ville ønske, jeg selv havde råd til at slippe det her. De er blevet lidt for sikre, folkene derude. Folkene? Er det dine medarbejdere, du mener? Det er mine folk, som jeg betaler i dyredomme. Man skulle ikke få ineffektivt arbejde, og ikke få kæft op i tid og utid. Og jeg gider ikke mere på den façon. Så er du til at stramme den. Jeg vil sanere virksomheden, før de røvhuller helt tager magten. Og fyre de dogne og ansvarsløse. Sanere virksomheden, som jeg sagde. Det er nemlig tilfældigvis min virksomhed, Rigitte. Når så er saneret færdig, så vil du måske overveje at tage andre mere medgørlige folk ind. Jeg har ingen idé om, hvilke overvejelser jeg vil gøre mig til den tid. Det afhænger helt af situationen. Tilfreds? Du er lort. Det har du altid været. En rigtig stor lort. Jeg er tit blevet til at sige til dig, nu sagt. Og ved du hvad, det tror jeg også, Karl Ove mener, selvom han lader mig sidde og sige det. Hvis du så vil ringe efter en taxa, bed den komme med det samme, for nu skal vi hjem. Ked af det, Ilse. Men